skak under Jesu kors at stå. Hans sidste ord at agte på. Fra korsets træ hans nådes røst skal lyde dig til liv og trøst. Han først for sine fjender bær. O kære fader, dem forlad. Til hvad de gør, ved de ej. Så blinde går de syndens vej. O Jesus, bed du over mig. Du ser hvor blind og skrøbelig jeg er i al min vej, mit værk. Men ved din bøn jeg bliver stærk. Han dernæst til sin moder så, hvor jammerfuld hun måtte stå, som stungen gennem sjæl og liv, med mordersværd og dræberkniv. En anden søn han hende gav, til lindring, trøst og støttestav. Johannes, tag dig hendes sag, som moders and fra denne dag. Om jeg, o Jesus, og skal slå, forladt, forhadt med korset på. Ja, vendeløs blandt rov og rand. Send et Guds barn, som tager mig af. Den røver som sin søn fortrød, og trøstede sig i Kristi død. For han brød han dødens brød, og gav i paradis ham lod. Lad mig og i min sidste stund de hører af din egen mund. I dag du værer skal med mig i paradis i himmeri. Det fjerde ord var frygteligt, og aldrig hørte himlens lyd. Min Gud, hvorfor har du i denne nød forladt mig nu? For min skyld blev du så forladt, og af Guds vrede taget fat, at aldrig jeg forlade skal i dødens grumme dybe dag. Al verdens synd bar det Guds lam. Guds vredes ild fortærede ham. Jeg tørster, sagde han og fik af eddike så sur en drik. Da tømte du med bredsfuld mund. O frelser min, den bitre skål. Men derfor kalken livlig søn skal kvæge mig i liv og død.
Da lød hans ord, det er fuldbragt. Og bedre ord blev aldrig sagt. Opfyldt er lov og profeti. Afskaffet dødens tyranni. Det giver trøst i hjertero. Det er en evig glædesflod. Nu slår mig åben himlens port. For mig har Jesus fyldest gjort. Hans sidste ord, hans sidste råb var fyldt med livets store håb. Han sagde, Fader, i din hånd befaler jeg min sjæl og ånd. De ord sig trænger ind, ud i mit hjerte, sjæl og sind. Og det vil blive sidste ord, jeg tale skal på denne jord.